kommer Kasper. Bedstsister. Og her kommer Daniel. John Cena. De skal så lege wrestling. Bare begynd. John Cena. Ding, ding. Og vi er i gang. De står så her og kæmper. Og der kommer lige pause lidt. De skal lige stå og kigge på en bil. Vi står bare lige og kigger her. Her er der en masse mariehøns. Det er bare ikke lige til at se. Og så er der også en vipseflue lige her. Den er bare ret grim. Den skal... Den er flot lige. Ja, nu kommer de i gang igen. Og her kommer lige sådan en dame, der står og soler sig. Hun er happekortsdame. Her kommer de igen. I seje drenge. Hvem mon der får en et knæ i hovedet? Hvem mon? Vi ser. Hvem mon der vinder? John Cena, han har vundet. Sluk. Vi stopper om 3, 2, 1. Nå! No!